Mægtigt. Så tæller vi alle ned fra 5, og så scroller vi trylleformularen. Jeg glæder mig sådan. 5, 4, 3, 2, 1. Abracadabra, kaboom! Åh, der! Kaboom! Jeg var bange, de siger bange. Oh shit! Jeg siger bange. Nej, de siger ikke. Ja, de siger bange, dem. Sådan er lavet. Dem, der siger... Nej, det her det er simpelthen højdepunkt. Er du der? Det er rigtigt. Oh shit.
det sidste.